Men der er ikke nogen dækker eller dækker. Vi er lige inde for endnu. Tror jeg ser nogen lige her bagved. Ja, jeg ser en over ved garagen over. Jeg kaster en granat. Op i garagen. Bagved der. Hej, jeg fik at være med om den ene. Jeg er jo ved... Jeg løber nu. Campingvogn. Martin. Ja, bagved campingvognen, jeg ramte en af dem. Vi skal bare lige passe på, for det er to hold. Jeg når lige foran der. Hen mod den anden grønne bygning. Der, der kommer han. Okay, han død, så skal vi bare... Herover er hans makker. Hvor er hans... Hvor er den sidste person? Han er foran mig.